Nanna, tillykke med dit comeback til A-landsholdet. Hvordan er det efter en lang pause? Jamen, det er meget overraskende. Jeg havde ikke lige set den komme, men det bliver interessant og spændende at se, om jeg kommer med der igen. Nu er det 7-8 år siden sidst, jeg var med, og var en del yngre dengang, så det er et lidt andet perspektiv, jeg har på det nu, end dengang. Hvad er dine forventninger? Jamen, det kommer meget bag på mig, så jeg ved ikke lige, om jeg har så mange forventninger. Jeg forventer at komme ned og spille med nogle rigtig gode spillere, og forhåbentlig spille på nogle gode baner. Og så forventer jeg selvfølgelig, at vi slår Schweiz. Ser du frem til din debut mod Schweiz? Jeg ser frem til, at vi spiller mod Schweiz, og så må vi se, om jeg får spilletid. Stine, du er tilbage i Skovbakken efter 3 måneder i New Zealand. Hvordan er det at være tilbage? Det er rigtig godt. Det er fedt at komme i fodboldstøvlerne igen og mærke græsset. Og altså efter 3 måneder, så begynder man at savne fodbold, så det er godt at være tilbage. Hvordan har dit ophold været? Det har været helt fantastisk. Det var 3 måneder i New Zealand, som jeg aldrig glemmer, og det var nogle fede mennesker og en masse gode oplevelser. Hvad siger du til din holdkammerat Nanna Johansens comeback til A-landsholdet? Det er super fedt. Nanna er en rigtig, rigtig dygtig og teknisk spiller, og hun vil helt sikkert gøre det godt på A. Det er jeg ikke i tvivl om. Tak skal du have.